lytter til Hvorfor er jeg leder? Podcasten, hvor vi undersøger vores egne motiver og blinde vinkler. Er det ambition, tilfældighed eller et behov for kontrol? Vi stiller os selv til regnskab og inviterer eksperter til at skære igennem, når vi selv tøver. For måske er svaret på, hvorfor vi bliver ledere, slet ikke det, vi tror. Bag mikrofonerne er Martin Christensen og Rasmus Lynge. Anu-Kihu på hebraisk, Bem mig. Sådan kunne vi passende beskrive de 2 første afsnit, hvis vi skulle samle den empiri og de spørgsmål sammen, som vi har drøftet indtil nu. I sidste afsnit havde vi tidligere sognepræst Martin Herbst i studiet, hvor vi talte om de store tænkere, teologer og kulturforskere, der har forsket og formet vores syn på ledelse. Herunder Moses, Sokrates og Gilgamesh, hvor vi fandt ud af, at de havde det til fælles, at de aldrig søgte lederrollen, heller ikke for status eller personlige goder. De tog den på sig som en pligt, fordi de kunne gøre en forskel, samtidig med bevidstheden om deres egne mangler. Vi stillede derfor spørgsmålet undervejs, hvad kan vi lære af det i moderne ledelse, og besvarede i virkeligheden nogle af spørgsmålene om, hvorfor er jeg leder. Vi berørte desuden de 4 klassiske dyder, mådehold, mod, retfærdighed og klogskab, og spurgte, om vi overhovedet kan tale om lighed i et samfund, hvor magtstrukturer altid vil eksistere. I hvert fald lærte vi en ting fra forhistorien. Dem, der misbrugte magten, de blev hurtigt sat på plads. Man kan reflektere og stille spørgsmålet med henvisning til den gangenværende verdensorden, om det fortsat vil gælde i tiden, der kommer. Og endeligt så lærte vi nye begreber som kulturel hukommelse og X-faktorloven. Det førte til nye spørgsmål omkring de dyriske instinkter, vi overser, når vi taler ledelse. Og derfor undersøger vi i dette afsnit, hvad der sker, hvis vi vender blikket mod dyreflokken. Og her tænker jeg særligt på dem, som ligner os mest, nemlig chimpansen. Og for eksempel spørger, hvilke chimpanse vil Martin Christensen egentlig være, hvis vi stod foran en flok og skulle lokalisere ham? Vil han være den, som råber højst, på grund af, at han har de største muskler, status eller social intelligens? Er det som de gamle koryfæer fra afsnit 2, at han er født til lederskab via et kald og pligtfølelse? Eller er det i forbindelse med en social arv og foruddefinerede hierarkier? Til at besvare og gøre os klogere på nogle af de spørgsmål, har vi inviteret Malene Friis Hansen ind i studiet, hvor vi i dag er rykket til dejlige Odense. Velkommen til, Malene. Jo, tak. Hvad er egentlig din titel, hvis når du går ud og præsenterer dig? Nu har jeg set på dit ret imponerende CV nogle dage, og jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvad den rigtige betegnelse er. Det ved jeg heller ikke helt selv, så det er jo interessant. Jeg har en Ph.D. i biologi, så man kan jo sige, at jeg er biolog. Okay. Men jeg har så været på antropologi de sidste par år, så jeg har også sådan gået lidt den vej, begyndt at lære lidt mere om mennesker. Lige nu, der hedder jeg AYAS AUFF Fellow, der hvor jeg er ansat. Ja. Så biolog, det er nok det nemmeste. Biolog, okay. Og hvorfor chimpanser og aber? Nu siger jeg chimpanser, er det korrekt? Eller er det mere aber? Altså, jeg har ikke personligt arbejdet med chimpanser særlig meget. Okay. Lidt, men ikke særlig meget. Altså, jeg er specialiseret i at arbejde med nogle mindre aber, som hedder makakker. Okay. Men jeg kommenterer også nogle gange på chimpanser, og ved også noget om dem. Altså, generelt set, så har jeg en uddannelse inden for primatologi, altså inden for aber. Så ved lidt om forskellige aber, ja. Okay, og hvordan starter sådan en rejse mod... hvad var dit kald? Nu har vi brugt ordet meget kald, og det her med, hvad vi søger, om det er bevidst og ubevidst og så videre. Hvad har dit kald været? Har det været tilfældigt, eller har det været lige fra du var helt lille, og måske første gang så aber, at du vidste, det er det, jeg skal? Altså, jeg vidste, jeg skulle arbejde med dyr, fra jeg var helt lille. Ja. Det har jeg altid sagt. Jeg skulle være zoolog, som det hed dengang, biolog med speciale i dyr. Men ikke sådan helt, hvad det skulle være for en slags dyr. Men så var det, at jeg faktisk blev ansat som billetsælger i Givskud Zoo. Ja, det kunne jeg se. Tilbage i 2002, tror jeg, det var. det er lang tid siden. Men,
så blev jeg ligesom lemmet ind der, og blev taget rigtig godt af, og snakket meget med Richard Østerballe, og meget med dyrepasserne, og blev bare mere og mere interesseret i aber. Ja. Og det var Richard også, og vi havde jo en interesse i hvert fald i gorillaer, begge to, meget. Mm-hmm. Så begyndte jeg egentlig at kigge meget på gorillaer og arbejde med det, og jeg lavede mit speciale om gorillaer dengang. Og så udviklede det sig meget derfra, og så lige pludselig så blev det makakker, fordi jeg tog en tur til Indonesien og blev ret inspireret af at arbejde med makakker. Okay. Det er jo meget anderledes aber. Man siger, gorillaer, de er sådan meget stille og rolige, og der sker ikke så meget. Altså dem har jeg brugt mange timer på at observere. Og de er lidt mere sådan eftertænksomme, og der er makakker ikke på samme måde, kan man sige. De er lidt vildere, og der sker en masse. Og de er sådan meget, meget påvirkelige, makakkerne. Og der var et eller andet der, som klikkede i hvert fald, hvor jeg lidt... Ja. Kan man relatere det til mennesket, de her to typer? Altså nu siger du, at den ene er mere reflekterende eller stille, og den anden er måske mere aktiv. Er det nogle træk, der går igen til mennesker, eller er det bare tilfældigt, at der er to flokke med forskellige DNA? Nej, altså jeg tænker helt sikkert, at igennem hele dyreriget, der er der mange træk, som går igennem hos mennesker også. Altså vi er jo også dyr. Ja. Så der er rigtig mange personlighedstræk, og følelser og kognitive evner og sådan noget, som faktisk går igen. Og især hos aber og menneskeaber, de har jo en høj kognitiv kapacitet, ikke? Også god hukommelse og evnen til at lære og social læring og sådan nogle ting. Så der er jo mange ting sådan flokstrukturelt og også personlighedsmæssigt, som faktisk går igen med mennesker. Men jeg skal selvfølgelig også passe på og ikke at generalisere. Altså, det er jo ikke, jeg kan ikke generalisere gorilla, at alle er stille og rolige og eftertænksomme, og alle makakker er vilde. Det er slet ikke sådan, det er. Men der er måske nogle tilbøjeligheder og nogle interessante interaktioner og nogle dynamikker i deres flokke, hvor at jeg blev lidt mere interesseret i makakkerne i hvert fald, og begyndte at gå meget den vej. Og det er jo virkelig noget af det, vi jo er nysgerrige på, det er jo dynamikkerne i flokken, hierarkierne, fordi det vi jo gerne vil med den her podcast, det er jo at undersøge, hvorfor er det, at vi er blevet ledere, og hvorfor er det, vi har den karriere og drivkraft i at vil udvikle og skabe og gå forrest og turde stille sig op og tale og sætte nogle retninger. Er der noget i en abeflok, nu bliver det meget generaliserende, så nu må du hjælpe os her, som definerer, hvem der har ledelsesrollen generelt set, eller er det tilfældigt, eller er det... Altså nu stillede jeg det lidt på spidsen og spurgte, hvem Martin ville være i flokken, hvis vi kiggede ind på en flok. Er det muskler? Er det arv? Er det social intelligens og status? Eller hvad er det, der driver det? Jamen altså, det er jo det hele, ikke også, kan man sige. Okay. Men altså, der er jo i mange sociale abearter, ikke også? Der er der jo nogle hierarkier, og ofte så er de bygget op omkring mødrene, altså omkring hunderne. Så der vil simpelthen, så hvis nu er den hund, har en ledende position i flokken, er højt oppe i hierarkiet, og hun får en unge, så vil den unge også automatisk have den samme position i hierarkiet, som hun har. Med mindre selvfølgelig, at der sker et eller andet, at unge måske er utålige, og de andre ikke gider at lytte efter. Ikke? Altså selvfølgelig bliver der også truffet nogle valg undervejs, og aber er meget følsomme over for, hvem der er en god leder, og hvem der ikke er, i forhold til, hvordan de sådan interagerer med hinanden. Men der er nogle fastsatte hierarkier, som ofte fortsætter. Jeg har allerede lært mere nu om aber, end jeg gjorde i hele folkeskolen, tror jeg. Det er stærkt. Ja, det er stærkt. Eller også siger det noget om folkeskolen. Jeg er super nysgerrig på i forhold til, nu sad vi og kiggede, og som Rasmus sagde, i forhold til de TV og alle de her ting, du har gået igennem. Jeg er sådan super nysgerrig på, hvad er det, når du tager ud og ser de her flokke, altså hvad er det, man leder efter? For jeg tænker, at hvis du går igennem en zoologisk have, så vil du opleve mere, end Rasmus og jeg ville. Så hvad er det for nogle ting? For det tænker jeg også, man kan lægge over på noget med mennesker og sociologi og sådan noget. Så hvad er det for nogle ting, du holder øje med, hvis du,
Nu siger du det her med makaka-aberne. Altså, hvad er det for nogle ting, man sidder og holder øje med? Jamen altså, jeg er jo uddannet inden for etologi, eller inden for adfærdsbiologi, eller adfærdsøkologi. Så det, jeg er meget opmærksom på, det er jo, hvordan de opfører sig. Altså, så jeg ser rigtig meget altså, med hensyn til deres kommunikation med hinanden, hvordan de bevæger deres ansigt. Hvis vi nu tager for eksempel makakerne, så kigger jeg på, hvordan de bevæger deres øjenbryn, deres ører, deres mund, og hvilken ansigtsudtryk de har. Fordi det fortæller meget om, hvilken tilstand de er i, og hvordan de interagerer med de andre. Så kigger jeg jo på, hvordan de bevæger sig omkring hinanden. Jeg kigger på deres afstand til hinanden. Jeg kigger på, om de groomer hinanden, altså laver pelspleje på hinanden. Og jeg kigger på, om de flytter hinanden, og jeg kigger på, om de bevæger sig sammen i flok. Og du ved, der er så mange ting, hvor de bevæger sig hen, hvad de spiser, altså hvad de foragerer på. Ja, altså. Men hvordan, hvad er nysgerrig på i forhold til, når vi taler mennesker eller ledelse, så kan vi jo sætte nogle ord på, at når jeg skal stå og sige noget, så kan jeg godt tage et kursus i kropssprog, og så kan jeg læse, at hvis jeg står sådan her, så betyder det her. Men du kan jo ikke vide, når en abe udviser den her adfærd, så er det, fordi aben vil det her. Altså, hvordan du mønter, eller du kobler nogle handlinger med en tanke. Forstår du det rigtigt? Med en bevægelse, kan man sige, ikke også? Fordi at jeg... Det er jo sådan, at jeg kan jo aldrig sige præcis, hvad aberne tænker. Det kan jeg jo ikke sige, om nogen kan heller ikke sige, om jeg to kan den sags skyld. Men det, jeg kan kigge på, er jo for eksempel, hvis nu, at der er en abe, som kommer gående, posituren af aben, altså for eksempel en han, en ung han eller en ældre han, altså posituren, måden han går på, signalerer rigtig meget i forhold til, om han er leder eller ej, om han skutter sig, eller om han går rank. Også med hensyn til, hvis han går hen imod andre aber, hvis de flytter sig, så er det fordi, at han er højere rangerende. Hvis han flytter sig, så er det fordi, de er højere rangerende. Altså sådan, der er sådan nogle små ting, man hele tiden kan kigge på. Og så også det der med pelsplejen. Er det ham, der hele tiden får pelspleje, så er det sandsynligvis fordi, at han er højt rangerende. Fordi de andre hele tiden gerne vil være venner med ham. Så der er faktisk mange små ting, som man kan se. Og så også igen den måde, hvorpå, at for eksempel går han hen imod hvis der nu er 2 aber, der er oppe og slås, ikke også? Og at han går hen imod dem for at stoppe dem. Så hvordan de reagerer over for hans aktion, ikke også? Laver de et fear-grin, så er det jo fordi, at de bakker væk, ikke også? Og sådan nogle ting. Så ja, jeg synes, for mig, der er det forholdsvis nemt at gå ind, synes jeg i hvert fald, og se, okay, jamen, hvem er det egentlig, der gør hvad her? Så er der selvfølgelig nogle større studier og nogle analyser, man kan lave for at tjekke, havde jeg egentlig ret? Men man får hurtigt en fornemmelse af, hvem der er leder i flokken. Og der vil være nogle hanner, der er leder, og så er der også nogle hunder, som er højere rangerende. Det er ret interessant. Noget af det, vi snakker om i det første afsnit, vi laver, der snakker vi også meget om det her med, at vi sådan tit kan gå ind i et forum, hvor der skal tages nogle beslutninger. Det kan være, der skal vælges, der skal etableres nogle ting. Og så er det tit os, der ender med sådan helt naturligt at få rollen. Jeg tror, jeg er den eneste, der har rakt hånden op, men jeg ender alligevel med at få den rolle der. Kan det være noget dyrisk, der simpelthen ligger noget signalværdi, man kommer ind, måden man interagerer på, er til stede, både mentalt, men også fysisk? Fordi jeg er 81 og sådan en relativt normal kropsbygning. Jeg tror ikke, jeg har den store gorilla-statur. Jeg ved ikke, Martin, du bakker mig op her. Men enig. Jeg siger ikke. Tak for opbakningen, begge to. Nej, vil det sige, at det er simpelthen, der kan ligge noget hos os mennesker, hvor vi ubevidst fysisk udstråler en eller anden ting, der gør, at vi har en eller anden interesse i at søge noget ansvar? Jamen, det tror jeg helt sikkert. Altså, jeg tror, det har noget at gøre med positur. Jeg tror, det har noget at gøre med ro også. Altså, om man hviler i sig selv, og om man hviler i den rolle, man potentielt får. Det har noget at gøre med øjenkontakt. Altså, det har noget at gøre med, om man er
i rummet, eller man er i baggrunden. Så jeg tror helt klart, at den måde, man indtager et rum på, siger noget om, hvad man gerne vil, og hvad man kan også. Og det gør det også for aberne, når de er der i en flok, og jeg står midt i 80 aber, så kan man jo også se, hvem der styrer, og hvem der har overblikket på flokken. Og så ved aberne, der har det også noget at sige om, hvem de er, sådan empatisk også, sympatisk. Altså der er jo, man ser jo nogle gange, at der kan være nogle ledere af abeflokke, som måske er ret aggressive og knap så sympatiske, men deres lederrolle, den holder jo ikke i særlig lang tid, og man kan også se, at de har ikke støtten fra hunderne. Men når der er en leder, som udviser en ro og et overskud, og tager sig af sin flok, sørger for, at der er ro i flokken, og også er interagerende med ungerne og med de forskellige individer i flokken, så den ro, det skaber, det gør også, at de andre aber automatisk følger de individer, der kan det. Så det er ikke kun noget om at være stor og stærk, det har noget at gøre med at måske vise, man kan det. Jeg fangede lige, eller jeg binder mig lige ved, at du sagde, står blandt aberne, som i fysisk inde i sådan en abeflok. Altså nu arbejder jeg primært ude, ikke i zoologisk haver mere. Det var nogle år siden. Så ja, når jeg laver forskning på aberne, så er jeg ude i naturen. Men så er du... Hvad gør du selv? Fordi så går du jo ind i en flok, hvor jeg tænker, der er en, der bestemmer. Så hvad gør du selv med dit eget kropssprog, dine egne ting, for at du på en eller anden måde ikke går ind og tager rollen som lederen? Nu kommer du og har spragende tøj på og en drink på Joe and the Juice. Altså, hvad er det, du gør? Jeg ved ikke, om der er Joe and the Juice i Malaysia, faktisk, eller Indonesien. Det er nok mere naturligt, gætter jeg på. Jeg tænker meget over, hvordan jeg opfører mig. Rigtig, rigtig meget, fordi at man har jo som adfærdsbiolog, der siger man, at når du skal ud og undersøge adfærd hos andre dyr, så skal du påvirke deres adfærd så lidt som overhovedet muligt. Mm. Du kan selvfølgelig ikke undgå at påvirke, fordi du er der. Det er jo ligesom vinden, den påvirker os. Ikke også? Hvis du er der, så påvirker du. Sådan er det. Men det skal man selvfølgelig tænke over, så bagefter, når man analyserer sine data, at man var der. Så jeg sørger jo for at holde en god afstand. En afstand, der vi plejer at sige omkring 7 meter, fordi at for at nedbringe, altså jeg skal være sikker på, at jeg ikke er syg, og jeg ikke smitter dem med noget, og at de ikke smitter mig med noget, fordi der er jo selvfølgelig, der er de problematikker. Så man skal holde en god afstand, men jeg skal selvfølgelig også være så tæt på, at jeg kan se noget. Og så går jeg meget neutral. Jeg er meget neutral i min kropsholdning. Jeg er meget stille og rolig, trækker vejret stille og roligt. Jeg er meget opmærksom på, at hvis jeg har en dårlig dag, så går jeg ikke derud. Så jeg skal have et godt overskud, og så skal jeg bare være helt stille og rolig, og så hverken spiser eller drikker jeg, når jeg er der, fordi så vil de have det. Så det går ikke. Så ja, meget rolig og så neutral, som jeg overhovedet kan være, fordi at de skal ikke blive bange for mig, men de skal heller ikke ville komme hen til mig. Så jeg skal også være kedelig. Kedelig er et godt ord. Okay, kedelig. Og hvis du nu skulle omsætte det til en fredag formiddags møde på Aarhus Universitet, hvordan ville de andre så se dig? Vil de så se dig som ydmyg, eller iagttagen, eller hvad vil de, hvis du tager den rolle på, som du er hos aberne? Jamen, iagttagende sandsynligvis, men også som en person, man ikke behøver at regne med lige i det øjeblik. Altså, det er jo det, der er sådan hensigten med det. Det er jo det der med, at man ikke bliver inddraget i noget, men at man heller ikke er der for at påvirke beslutningerne, der tages. Så jeg vil nok tage en meget neutral position og stille mig et neutralt sted, hvis man gør det på den måde. Altså personligt, så er jeg nok anderledes. Men lige, hvis jeg skulle gøre det på den måde, så vil jeg nok være neutral.
Jeg bider mærke i, at det her omkring hunden spiller en ret stor rolle. Og jeg synes, det er et helt tema, fordi vi arbejder jo omkring ligestilling. Det kan være alt fra bestyrelser til ledergrupper til... Jeg kommer fra en verden, hvor der oftest er der en klar overvægt af mænd, og vi snakker meget om det her med kvinden, der kommer ind, og lige nu har vi faktisk en organisation, hvor der kommer nye kvindelige ledere, hvor vi faktisk har det op og vende omkring, hvad det gør for dynamikken og så videre. Det er bare ret interessant, du nævner det som værende så centralt i abeflokken, og vi sidder i virkeligheden begge to i mandsdominerede roller. Jeg synes, der er et helt tema i det her, men i forhold til hierarkierne og vedligeholdet, nu nævner du det her med hunden, der får en abes, som bliver født ind i hierarkiet, og det kan være, at den her abe skal også tosset og ikke kan varetage den status, de har fået. Hvad sker der sådan i gruppen? Det er lidt interesseret. Kan sådan en abe opretholde det? Du siger, tror jeg, at den bliver faktisk parkeret på et tidspunkt. Går den så ud af flokken, eller kan den blive degraderet? Fordi det er jo sådan nogle dilemmaer, vi nogle gange sidder med i vores organisationer, når vi skal have nogle andre ind på nogle pladser. Ja. Det kan også være nogen, der har haft nogle roller, der har været mere ansvarsfulde, men skal have noget mindre af alle mulige årsager. Hvordan er det for aber? Jeg forstår lidt, at man er født ind i en rolle, men hvis man ikke kan varetage den, hvad er konsekvensen? Altså, først og fremmest, så lige med hensyn til det med hunder, der er hunder så centrale i alle abeflokke. Altså helt ekstremt centrale. Det er dem, der vedligeholder flokken, det er dem, der bliver. Nu er det ikke hos alle aber, at det er hannerne, der forlader flokken, men det er hos de fleste sociale grupper. Så når hannerne når en vis alder og bliver kønsmodne, så forlader de flokken for at finde en anden flok. Men hunderne bliver for det meste. Det er sjældent, at de skifter over til andre flokke, men det sker. Derfor så er hunderne meget centrale i vedligehold af kulturen i flokken, og vedligehold af den sociale struktur og det hele, hvorimod at hannerne, de kommer og går. Så de har en anden stilling i det, så det er hunderne, der husker, hvor er det gode vand henne. Det er hunderne, der husker, hvornår blomstrer de gode frugttræer, eller hvornår kommer der frugt på de gode frugttræer. Det er hunderne, der husker alle de her ting. Det er hunderne, der sørger for at lede flokken rundt på den måde. Hannerne er der mere som beskyttelse, og som, altså selvfølgelig, der skal være en vis dynamik mellem hanner og hunder. Men hunder er centrale. Det er der slet ingen tvivl om. Med hensyn til, når der bliver født unger i de her flokke, hvis det så i de fleste flokke i hvert fald er en han, og den så bliver kønsmoden, så vil den simpelthen blive smidt ud af flokken. Så hvis der er en han, der vokser op, som egentlig burde have en høj plads i hierarkiet, så vil den blive smidt ud lige meget, hvordan den egentlig opfører sig. Med hensyn til hunderne, så ser vi, at mødrene og at den sociale gruppe, eller den lille familiegruppe omkring dem, der er højtplaceret i hierarkiet, at de vil støtte og prøve at hjælpe det individ til ligesom at vedligeholde pladsen, og prøve at hjælpe det individ, når det individ hele tiden kommer op og skændes, eller op og slås, ikke også? Og så vil de gå ind og prøve at hjælpe. Men at der helt klart kan så ske, at for eksempel, at der ikke er lige så meget pelspleje til det individ, eller der er sådan nogle andre ting, der måske går nedad. Når det individ så er voksen, og måske ikke kan få den samme støtte mere, så kan det godt være, at individen må give plads til nogle andre, men så kan det være måske individets egne søskende, der så ligesom tager pladserne. Men er der så forskel på, hvordan er der så sådan en feminin eller maskulin energi omkring det? Er der noget, som, altså, hvor de vedligeholder den her rolle på forskellige måder? Du sagde tidligere, at hvis man skulle kigge på, hvem der ligesom var leder af flokken, så var det sådan noget med, at de andre fysisk flyttede sig, eller man gik oprejst og sådan noget. Det ville være sådan noget, jeg ville sige, var sådan en maskulin ting. Og det, du nævner for hundeaberne, okay. Hundeaberne, de har det. Det er jo sådan nogle basale behov. Altså, de forstår at holde flokken i live ved at madsteder og vandsteder og alt sådan noget. Så det er forskellige måder, de gør det på.
Nej, jeg vil faktisk sige, at hunderne også har de samme. Altså, hunderne displacer også. Altså det der med, hvor de kommer gående, og så skal de andre flytte sig. Hunderne vil også blande sig, hvis der er nogen, der skændes. Hunderne vil også, hvis der for eksempel er, at de er henne i et virkelig godt frugttræ, jamen, så vil det også være de ledende hunder, der vil få lov til at foragere på dem først. Så du kan ligesom også, altså de sådan hunder, der er lavere rangerende, eller de der familiegrupper, som er lavere rangerende i flokken, de vil være lidt mere i yderkanten af flokken. Så der er mange af de ting, som du måske så vil kalde maskuline, hvad man kan sige, som hunderne også udviser. Og jeg vil nok ikke sige, at de er hverken maskuline eller feminine, men det er nogle midler, de bruger til at vise, hvad deres position er. Men samtidig så er det også hunderne, der har hukommelsen omkring, hvor skal vi hen nu, hvor er det godt at tage hen nu, og årstiderne og tidspunkter på dagen, og gode sovetræer og alle de der ting. Når man har sådan en viden, som du får, og det arbejde, du har, at det kan næsten ikke være... Altså, det må være uundgåeligt næsten ikke at kigge på samfundet, altså blandt mennesker, eller hvad? Altså, kan man nogle gange komme til at sige, hvis vi kigger på Christiansborg, hvis vi kigger på de store ledere i verden, i den her verden, vi lever lige nu, altså mænd, der puster sig op og virkelig markerer sig med bål og brand og sådan noget. Og med det, du fortæller, så virker det som om, at det burde måske være, lige ved at sige omvendt, nu skal man passe på, at det ikke bliver en kønsdebat, fordi det er ikke, men er der noget, hvor mennesket bare har udviklet sig over tid med de roller, vi har i dag? Fordi der er jo ikke meget, der tyder på, at kvinder er meget bedre til at orkestrere, så kan man altid drage det ind i alle mulige andre konstellationer, det vil jeg helst ikke bevæge mig ind på. Men hvis vi kigger på ledelseslag og kigger på de politiske og store beslutningstagere og sådan noget, så er der jo en skævvridning. Det kan man jo se. Kan man undgå helt at drage nogle paralleller som forsker med den viden, du fortæller om her? Nej, altså selvfølgelig kommer man jo til at drage nogle paralleller. Jeg tror, at jeg nok mere bruger tid på at kigge den anden vej, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså, fordi at jeg føler jo, at vi kan lære så meget fra dyrene, og jeg føler, at vi har udviklet os i så mange tusind år sammen med dyrene, ikke også? At vi også er dyr, at jeg har svært ved at forstå skellet hele tiden. Altså jeg har meget svært ved at forstå, at vi hele tiden deler det op i mennesker versus dyr, og det støtter jeg overhovedet ikke. Altså jeg føler, at vi er en del af dem, og de er en del af os, og der er rigtig mange ting, som er de samme, og rigtig mange ting, vi kan lære af. Så jeg bruger nok meget tid på at kigge den anden vej i stedet for, egentlig. Og med hensyn til... Og igen det der med, når der er nogen hos dyrene, der puster sig for meget op, er for aggressive, er udadreagerende, altså alle de her ting ikke er til at stole på, ikke giver ro, ikke giver omsorg, jamen så er de altså ikke særlig lang tid på den plads. Det var også det, jeg sagde tidligere. Altså det er ikke noget, som hunderne støtter op omkring. Og hvis den parallel kan vi da i hvert fald drage til Trump, ikke også? Altså det er jo altså... Men det var også noget, det vi hørte, da vi snakkede med sognepræsten, at alle de historiske store, der har markeret sig, de røg hurtigt ud af vagten igen, og det var derfor, jeg stillede spørgsmålet i min intro, jamen er det også gældende i dag og fremad? Og det er det jo nok. Vi kan bare ikke se det, fordi vi er her lige nu, men vi kan ikke se de næste 100 år frem. Jeg er nysgerrig på i forhold til det, som du nævner med, at så er man det ikke ret længe. Altså leder for flokken. Du nævnte også noget med, at så bliver man ligesom udstødt, eller altså, hvordan foregår det? Altså jeg tænker ikke, der er et bestyrelsesmøde blandt hundeaberne. Altså, hvordan foregår den der proces? Altså, man skal have noget støtte for at kunne lede en flok. Og det er ikke en enkelt han, der leder, eller er den ledende han i en flok. Han har simpelthen en hel gruppe af hanner, der støtter ham.
Så han har en beta-han, ikke også, og så hele vejen nedad, ikke også. Altså, så der er mange hanner, der samarbejder om at have flokken. Nogle gange så er de hanner brødre, som måske har været ude og finde en ny gruppe sammen, eller også så er de blevet venner, mens de ligesom har overtaget en flok. Eller også så er der nogen, der har formået at infiltrere en gruppe og blive venner med de hanner, der var i flokken, og på den måde blive en del af ledelsen. Så de har alle sammen noget støtte. Og når der så er en han, der ikke har støtte, så vil der også være både hanner og hunder, der kan drive den han væk fra flokken igen. Så det er vigtigt at få de her koalitioner og venner, altså at bruge tid sammen, og det tager tid. Og få en lederrolle, når man kommer udefra og skal ind i en abeflok. Hvis det er noget i hvert fald, som skal sådan holde over en længere periode. Og når det sker, hvis nu for eksempel, at vi har en flok, som er nogenlunde stabil, og det fungerer med de hanner og hunder og det der er og sådan noget, og så der lige pludselig kommer nogle hanner udefra, fra en anden flok for eksempel, eller der kommer en hel flok, der vil prøve at overtage det territorie, eller at prøve at angribe den flok, så kan de jo også slå nogle af de ledende individer ihjel for at få kontrol over flokken. Det kan jo godt ske. Og så kan man så se, bliver de så skubbet væk igen, eller hvad foregår der? Hvis de bliver skubbet væk igen, så vil beta-hannen måske overtage, hvis den ledende han var død. Og sådan noget. Så der er jo hele tiden en masse omstændigheder, fordi du er jo ikke ene abeflok. Altså, du har et område, du kan bevæge dig i, ikke også? Men der er også andre abeflokker, så hvis nu du har de bedste frugttræer, eller rindende vand, eller whatever, ikke også? Så vil der også være noget pres, måske. Så man skal også beskytte det, og der kan der ske skift i lederskabet. Så det kan jo egentlig ske på mange forskellige punkter, vil jeg sige. Men når du sidder, så vi bliver i det der med gruppen, når du sidder ude i flokken 7 meter derfra, uden at spise og drikke, og holde øje, hvad er det så for nogle ting, du lægger? Altså, kan du så se på flokken, hvis du følger dem en dag, eller jeg ved ikke, hvor længe man gør det, vil du så kunne se, at nu er der noget, der knirker i ledergruppen, havde jeg sagt. Hvad er det for nogle parametre, du så kigger på, og kan du så se, hvis det ændrer sig, man får dem med igen? Altså, jeg tænker, det er helt sådan nærliggende, at hvis de ene går den ene vej, altså alle andre går den anden vej, så har man nok luret. Men jeg tænker, der er nogle små ting undervejs, som vi måske kan drage paralleller med. Hvad er det for nogle mekanismer, du kigger på? Jamen for eksempel så havde en flok, som vi fulgte der under min PhD på Java, hvor at den ledende han får en masse tæsk, da der kommer en anden gruppe på besøg, og han mister positionen i flokken. På grund af fysikken? På grund af fysikken, der simpelthen tager skade af det her angreb. Og så beta, og han var ellers en virkelig god han. Altså, der var ro i den flok, når han var der. Og han spangulerede rundt i flokken og sørgede for, at der altid var ro. Og at der var, du ved, hvis der var nogen af de ungerne, der slås eller whatever, så løb han over og stoppede det. Altså, han var meget sådan, han var opmærksom og skabte ro i flokken. Da han så bliver degraderet grundet hans fysik, så er det beta-hannen, der overtager. Og han har slet ikke den samme ro i sig, og den samme... Og nu skal jeg jo selvfølgelig passe på, hvad jeg siger igen, fordi jeg skal jo ikke overføre mine følelser til dem. Men han virkede ikke til at have den samme selvtillid, eller selvværd, vil jeg faktisk sige. Han virkede ikke til at hvile sig selv på samme måde. Og han fik også ledelsesrollen fra den ene dag til den anden. Og han kan simpelthen ikke styre skænderierne og alle de der ting. Og bliver overvældet af det, kan man se. Og han sætter sig simpelthen hen i baggrunden af flokken. Og så tilbringer han det meste af sin tid med at sidde i baggrunden af flokken, hvor han sidder og groomer med nogle af de sådan mere lavere rangerende hunder. Og det gør han resten af den tid egentlig, at vi er der. Han bibeholder sin plads egentlig, men vælger, at der er rigtig mange ting, han ikke går ind i. Og det må de selv styre, og så sætter han sig sådan lidt mere tilbage i flokken. Uden at det hele ryger tilbage til universitetet. Men jeg tænker for dig, så må det kræve, når ikke man kan tale, så må det kræve, at du er meget opmærksom på, du har nævnt det flere gange, de her forskellige signaler. Så når du nu igen sidder tilbage på universitetet,
og dekanen, eller hvad sådan en hedder, kommer og fortæller, så må der være nogle mekanismer hos dig, altså der er trænet i at holde øje med, hvordan går hun ind, hvem går hun ned og taler med, som er langt mere skærpet end hos os andre, fordi vi kan altid lave nu sender jeg lige en alle-mail, og hende der får lige sådan en passiv-aggressiv, vær lige opmærksom, ikke? Og det gør jeg hjemme fra sofaen, ikke? Altså det andet er meget sådan, der skal mere til, og man skal mere observant. Er det rigtigt forstået? Ja, jeg ser nok for meget. Jeg tænker, der må være meget, du må kunne se mange, altså nu taler vi om magtfulde mekanismer, og vi kender vel, uden at nævne navn, så er der jo nogen, der lige nu, som bare siger alt, hvad der lige topper op i baghovedet, og udviser noget. Altså, du må sidde ved at eksplodere i viden omkring, hvad er det egentlig, man udviser. Også for teams og grupper og sådan noget, fordi jeg tror også, vi skal nå ind og snakke om det, fordi hvad gør det i virkeligheden ved de der grupper? Altså, når man kan gøre alt det der, uden at kunne sige noget, det er ret vildt. Altså, hvor meget kropsproget. Når du fortæller, så sidder jeg jo med et organisationsdiagram i hovedet. Altså virkelig, hvor der er en han, og jeg synes jo, alle de her beta, hvor det beta-hander, det er jo mellemledere, eller nogen, der sidder i en vice president-gruppe under CEO'en. Jeg synes, der er rigtig mange paralleller til det her, og der har man så et sprog, og som Martin siger, du har noget e-mail og sådan noget, men der er jo rigtig meget dynamik i sådan en gruppe, som bare er en ongoing proces. Den skal plejes, og det kan gå godt, det kan gå skidt. Der kan være nogen, der bliver stødt, trækker sig ud af flokken. Worst case, nogen, der trækker nogen med. Og der er jo også nogle gange, at den øverste CEO går på pension, får en blodprop, der sker noget mekanisk. Nu er det så en, der har fået bank en abe, men det kan jo overføres i alle mulige betydninger, hvor vi jo også ser, at den næste står klar i rækken til at tage over. Og nogle gange kan det være ud fra objektivt, det var det, jeg tænkte, indtil vi har mødtes, hvor jeg tænkte, om det er jo den, der måske har noget viden, har noget anciennitet i virksomheden, eller et eller andet. Men det kunne jo også være, der var noget dyrisk i hele den her måde, hvor man måske vælger den person. Og jeg tænker bare, der er så meget her omkring den der gruppedynamik, hvor jeg sådan sidder og kigger på det var mig jo. Og nu siger du noget, der jeg fejler i, eller et eller andet. Nej, men der er jo noget omkring udstråling, der er noget omkring den sociale intelligens. Nu sagde du det her med at pleje flokken og sådan noget. Der er også rigtig meget, fordi vi var inde omkring dit virke omkring social retfærdighed. Det her med at gøre en forskel for gruppen. Det her med at søge velvidende, at det ikke altid kan lykkes, og gøre det godt for alle dem, der er med. Det, jeg vil spørge dig om i den her kontekst, det er jo, vi sidder jo tit og skal formulere en eller anden retning for en virksomhed. Og der har vi måske en gruppe, eller det har vi. Vi har en gruppe omkring os, som vi medinddrager, som skal sparke ind til den her, det kunne være en strategi. I abeflokken er det på samme måde, at de støtter op omkring, strategi er måske et stort ord, det må du lige hjælpe mig med, men omkring retningen for den her gruppe, eller er det alfahannen, der styrer gruppen, som ubetinget har eneret, og så får han bare de andre til at være dem, der måske er udførende for. Eller er det en gruppebeslutning, som vi jo typisk arbejder med, i Danmark i hvert fald, i virksomheder? Eller hvordan er den arbejdsproces? Men jeg tænker, at det kommer an på, hvad det er. Okay. Fordi igen, det der med, altså hvor man bevæger sig hen, hvornår, med hensyn til at få det føde, man har behov for, og med hensyn til at sove i de gode sovetræer, alle de der ting og sådan noget, jamen det er jo drevet af hunderne. Altså de fleste ting er jo drevet af hunderne, der har viden om området, og der har viden om gruppen, der har den kulturelle viden. Altså aber har jo også kultur. Og hver enkelt abeflok vil have udviklet deres egen kultur inden for det område. Hvordan bruger vi området? Hvor kan vi godt lide at være? Hvor er det, vi har behov for at være? Alle de her ting. Så der vil være nogle beslutningsprocesser, som ligger ved hunderne. Så kan for eksempel makakkerne også gøre det, at de kan lave fission fusion.
Så at de på forskellige tidspunkter i dagen kan de deles op i mindre flokke. Den skal vi lige have uddybet. At de laver en fission, altså at de deler sig op i mindre flokke, og så går de rundt og foragerer. Det vidste jeg godt. Ja, det vidste Martin selvfølgelig godt, det er klart. Så går de rundt. Super. Og så går de hen og finder føde forskellige steder, og det vil så igen være, det vil de jo gøre i de her mødregrupper, i de her matrilineal groups, ikke også, hvor de så går rundt der sammen, dem der er relateret til hinanden. Og så kommer de så sammen igen senere på dagen og sover i de samme sovetræer og sådan noget. Det er jo når de så fuser, ikke også, når de så finder sammen igen. Så igen, så der vil så være forskellige beslutningsprocesser også med hensyn til fission fusion. Med hensyn til, hvis der kommer en anden flok, og der skal ske et eller andet, altså noget beskyttelse, noget kamp, et eller andet på den der måde, så er det, at hannerne vil gå ind og tage nogle beslutninger her, men jeg ser helt klart også, at hunderne er med i processen og støtter op om det. Så jeg har svært ved at se, at der sker noget, som kun er en enkelt person, der tager en beslutning om, hvis jeg skal helt ærligt. Noget af det, du nævner, for jeg skrev på papir sådan de der faglige kundskaber, for jeg synes, når du sidder og fortæller om det, så er der så det der med at finde de her træer og kunne det der ting og sådan noget, det er sådan noget, jeg kunne sidestille med nogle kundskaber. Altså det er noget, de kan. Og noget af det, som du nævner ved hanaberne, er måske mere noget ledelsesmæssigt noget. Altså det er jo mere sådan måske at have overblik over flokken og alle de der ting, som er de basale overlevelsesting, undtagen at slås. Det nævner du meget, som jeg sidestiller med faglige kundskaber, at det ligesom er kvindedelen. Er det rigtigt forstået? Men det har også noget at gøre med, at det er fordi, at det er hunderne, der har generational knowledge, ikke også? Det er hunderne, som har levet i de samme områder over generationer, hvor viden er blevet overført. Altså, de har jo social læring, hvor de overfører viden omkring området til hinanden. Men hannerne, de kommer jo ind udefra, så de har jo ikke haft mulighed for at få overført den viden. Den får de så overført, når de kommer ind, men eftersom de jo så kun er der i nogle år, før de enten dør eller forsvinder et andet sted hen, og så der kommer nogle nye ind, så er de jo ikke de primære i processen om den her generational knowledge og den her meget detaljerede viden omkring området. Så det har også noget at gøre med selve flokstrukturen og avlsstrukturen, kan man sige jo, ikke også? Altså det har jo noget at gøre med, hvordan de her flokke er opbygget. Men jeg tror, hvis jeg skal sidestille det med det, uden at det skal blive sådan en, hvad sker der i verden lige nu, så er der jo nogen, som bruger nogle magtstrukturer, sandt eller usandt, buller noget, selvom man har. Det kan du så sidestille med nogle faglige kundskaber for, hvordan hænger verden sammen, eller hvad skal man gøre, som er det, som kan være overdraget. Men alligevel så virker det til, det den der dominans, der på en eller anden måde vinder over viden lige nu. Det sker ikke. Altså, der er et naturligt, i sådan en æbeflok, der er sådan en naturlig respekt for, at det er sådan, det er. Altså, du vil ikke opleve en han komme fra en anden gruppe, og så overtage og sige, nu skal vi noget andet. De der frugttræer, som vi har gjort i generationer, de virker ikke. Nu kører vi til højre. Det vil man ikke opleve, eller hvad? Det vil... Altså, jeg skal jo ikke... Altså, jeg skal jo aldrig sige aldrig, fordi jeg er jo ikke en makak. Men det tror jeg godt vil kunne ske. For det er jo sådan, at hvis det er, at der sker kulturændringer, så er det jo ofte fordi, at der er en enkelt person, som har et eller andet drev, som har en eller anden idé, som går ind og ændrer på nogle ting, ikke også? Og så kan der ske et eller andet skift. Og det vil der vel sandsynligvis også godt kunne ske i en abeflok, hvis der kommer et eller andet ledende individ ind, som formår at overtale alle de her individer til at støtte det individ. Igen, så kan man jo så se, at altså på et eller andet tidspunkt, så vil man jo så finde ud af, okay, han leder os et helt forkert sted hen. Vi finder ingen føde der, hvor han leder os hen. Der er ingen vand. Altså det her, det fungerer ikke. Det går ikke. Fordi at vi er ved at uddø, ved at følge den her, altså ved at gå den her vej.
Altså, eller vi er uddør, altså måske, altså selvfølgelig kan de jo ikke reflektere, altså, eller jeg ved det jo ikke, men jeg tænker jo ikke, at de kan reflektere på den måde, men det er mere det der med, at du vil da helt, altså at hvis det er sådan, at de bliver ført et sted hen, hvor at der ikke er den samme fødemulighed eller ressourcer, så tænker jeg da på et tidspunkt, at de vil vågne op og gå den anden vej, fordi de stadigvæk har den viden fra før. Men det er stadigvæk noget med, at hvis vi holder fast i den, som kommer udefra, så skal den på en eller anden måde, uden at kan sende den her passiv-aggressiv mail, tage dem med og vise nogen. Altså hvis man skal ændre den her kultur, så skal de lave nogle handlinger, som forventeligt er små i starten, og andre kan se, at det giver mening, at vi nu drejer 30 grader til højre. Og så på den måde, via en masse handlinger, får flokken med, tænker jeg. Der kan jo være nogle individer, og der tænker jeg, at det kan være det samme, om det er mennesker, eller det er aber, eller det er løver, whatever. Altså det der kan være nogle individer, som har nogle overtagelsesevner, som kan formå og lige så stille og roligt forvente folk om til at tro på noget, der måske ikke er helt korrekt. På et eller andet tidspunkt, hvis det er sådan i hvert fald, at man ikke, eller hvis man begynder at følge det individ, og man ikke ændrer det, og man ikke vender tilbage til det, man egentlig kendte til, jamen så kigger man måske ind i, at den flok så uddør. Altså fordi, hvis det er sådan, at det ikke er hensigtsmæssigt, det man bliver ført ind i. Hvis vi bliver ved den der, som lad os antage, der kommer til flokken, den der lyst til, at den her abe kommer, har lyst til at flytte den her flok. Altså, er det noget, som er iboende hos alle aberne, men hvad er det, der gør, at den abe, der kommer, får lyst til det? Er det fysikken? Er det... Så den har jo ikke arvet det fra moren eller noget andet. Altså, hvad er det, der gør, at det er den, som tager den beslutning om, at nu skal vi alle sammen gå til højre? Altså, nu er det jo svært for mig at drage en stærk konklusion på det her, fordi igen, jeg ved ikke, hvad der foregår inde i hovedet på dem. Men som jeg ser det, så er det personligheder. Så er der simpelthen nogle personligheder hos aberne, som er mere drevet til at ville tage kontrollen end andre. Og der ser jeg jo klart det samme med mennesker. Altså, at der er nogle personer, som er mere drevet til at stå frem, og til at lede, og til at skabe en retning, end andre. Og de er mere drevne til, og jeg tænker, når, at det skal foregå i mikrohandlinger og sådan noget i starten, altså til at tage det arbejde, jeg tænker, der ligger i. Altså, hvis en ny abe kommer ind i en flok, hvor der i forvejen er nogen, så kræver det lang tid før, at man er accepteret, og før man har flyttet dem, og alt sådan. Så jeg tænker, i forhold til at ligge i det der gode træ, som hundaben havde fundet hele dagen, så er der nogen, der skal sige, jeg bruger den her indsats for at flytte dem. Så det er det, de tager med, tænker jeg, ja. Ja, altså der ligger noget energi der. Altså jeg kan huske, der var en ung han, der kom ind i flokken på et tidspunkt, som havde lidt svært. Han var sådan ret ny, ikke? Og han prøvede på at imponere de unge hunder. Og så var der en dag, hvor nogle af de unge hunder så skændtes, og så ville han prøve at blande sig, eller prøve sådan at hjælpe. Og så lavede han sådan en omdirigeret adfærd, hvor at han vendte aggressionen fra den her... for de her hunder, ikke også, mod mig og min kollega Fenty, hvor vi var faktisk ret langt væk, ikke også, men lige pludselig kommer han bare stormende efter os. Og det var simpelthen, og det kunne man tydeligt se, at det var simpelthen, fordi så skulle han lige vise over for de der hunder der, at de skændtes, han skulle gøre et eller andet for at stoppe det, men også ligesom for at vise, at han havde altså nogle kræfter til at være med i det her. Så han lod det gå ud over os. Så begyndte han at løbe efter os, og vi blev simpelthen så forvirret. så vi begyndte at løbe, og så lige pludselig så kiggede vi på hinanden og sagde, hvorfor løber vi? Så stoppede vi, vendte os om, tog lige en sten og kastede efter ham, fordi vi var ligesom nødt til bare lige at sige, ej, det må du ikke, det der. Jeg sidder og tænker icebreaker, ikke? Når vi sidder til møde, og vi skal til at kaste med ting. Det er ret vildt. Jeg synes jo, det er bare en refleksion, når jeg lige sidder og lytter lidt her, at hundens sociale intelligens, viden om noget så basalt som føde, altså vi er helt nede i Maslow, det har hun bare styr på. Og så alligevel så er det en han udefra, der kommer og ryster posen en gang imellem, hvor jeg tænker, hvorfor er det ikke gruppen af hunder, der sidder og bare har styr på basis, der kører det løb der? Hvorfor kommer de til kort, de her hanner?
Det synes jeg, det er lidt vildt. Det ved jeg ikke, om der er en rationel, simpel forklaring på. Altså, hunderne har jo styr på det, vil jeg sige, ikke? Også, Ja, altså, nogle gange kan hannerne komme og rasle lidt i det, men det er jo nok begrænset, ikke? Også, hvad de ændrer ved at komme der. Altså, det ser vi ikke. Men, så det er næsten pro forma, at de kommer, og så er de der nogle år, og så er det... Præcis, de er der jo for at sørge for, at gruppen kan vokse, altså for, at de kan prokreere, altså for, at de kan få unger. Det er jo derfor, hannerne er der. Ja. De er for at afgive noget. Og så også for at give beskyttelse. Ja, det er klart, det nævnte du. Og så også for... Og det er så muskler og det fysiske... Ja, men også for det sociale. Altså, der er også mange sociale interaktioner mellem hunderne og hannerne og sådan noget. Altså, helt sikkert. Altså. Okay. Og der er noget nydelse og noget hygge, og også for eksempel nydelse i det seksuelle. Altså, det har de også. Ja. Altså, så der er jo mange grunde til, at der både skal være hunner og hanner, men den der ordning med, at hannerne smutter en gang imellem, det er jo også en eller anden naturlig måde at undgå indavl på, jo ikke også? Altså, jo. At hannerne så ikke, fordi at hannerne ikke er sammen med andre unger. Det er ikke rigtig et tema, vi bruger hjemme hos os, kan jeg godt afsløre. Det som... vil du spørge om noget til temaet her? Ja, jeg havde et spørgsmål, fordi at, ikke til det hjemme hos dig, men til det ude i æbeflokken. De der hanner, som kommer, går de så altid hen og bliver ledere i en anden flok? Eller kommer de ind et par år og siger, nu har jeg taget min tørn, nu lægger jeg mig i det der træ der? Altså, der er helt klart i den ene flok, vi fulgte, der var der nogle ældre hanner, som bare havde sagt, ved du hvad, vi følger bare med flokken, og det er fint det hele, vi hygger os. Og så uden at tage nogen lederroller, uden at flytte til en anden flok, og uden at egentlig have så meget med hunderne at gøre, enten at bare gå lidt bagerst og bare slappe af. Okay. Så det kan de også. De behøver ikke at bevæge sig rundt hele tiden. Det er jo nok efter, hvilke aspirationer de har, tænker jeg. Spændende. Hvis vi lige reflekterer lidt over noget af det, vi har snakket om, så er det jo det her med, hvad det koster personligt for os at tage det ansvar. Vi har prøvet sådan at definere, hvad er det? Det er jo ikke en hobby, men vi arbejder jo typisk mere end 37 timer, uden det skal være noget piveri. Vi havde et eksempel med, at du tog på skiferie, og så stod familien på ski, og så kunne du sidde og arbejde lidt i mellemtiden. Rigtig dårligt. Ja, præcis. Dårligt billede. Ja. Og det er jo fordi, vi har en lyst, vi har en drive, og det er jo en hobby, er bare ikke det rigtige ord, men vi mangler måske at få det der defineret lidt. Men vi snakker også lidt om, hvad det koster, fordi hvornår er det, vi kobler af? Nu lever vi selvfølgelig en anden tid også med elektronik. Vi kan altid læse mails. Når vi kører bil, kan vi få læst sms'en op for medarbejderne. Og vi søger meget af det her, Martin er ved at træne til Team Rynkeby, hvor vi snakker om, jamen er det en form for frihed, tanker osv. Og jeg er faktisk selv i tvivl om, hvornår jeg slapper af. Er det, når jeg sidder og laver det, vi laver nu? Fordi det er en hobby, kan jeg godt afsløre. Men hvordan man inden for abeflokken, kan man da snakke om, at nogen kobler fra, holder fri, eller er man som ledende abe altid på? Det synes jeg egentlig er lidt måske svært at svare på. Jeg synes, ved makakerne i hvert fald, de er jo eminente til at holde fri. Altså, de er jo livsnydere på et helt andet plan, altså, som vi kan lære meget af. Altså, de bruger jo timevis på at hygge sig, slappe af, pelspleje, bade, elsker at bade, og udspring. Springe ud fra træerne ned i vandet og op igen, ud fra træerne ned i vandet og op igen. Og, altså, de hygger sig, og de leger, og altså, de er ekstreme livsnyder. Og det gør de ledende hanner og hunder helt sikkert også. Men selvfølgelig, så er der jo det, hvis der sker noget. Så er der jo nogle ledere, som skal tage ansvar. Mm. Og sådan er det jo også, hvis I er ledere, at hvis der sker et eller andet i jeres firma, jamen altså, hvis I er den øverste, så skal I tage ansvar. Der er ikke nogen, man bare lige kan ringe til. Altså, sådan er det jo. Og det er jo nok... Altså, det er jo nok det samme, det der med, at man prøver at holde fri, men hvis taget brænder, altså, så... De slukker ikke telefonen kl. 16. Nej, den bliver aldrig slukket. De har ikke behov for sådan et wellness-ophold med kaffe latte.
Jeg er nysgerrig på, som Rasmus sagde, nu er vi ved at være ved vejs ende. Jeg er så nysgerrig på, når vi sidder og snakker, så er der jo rigtig, rigtig mange ting, som vi prøver at blande ind i parallellerne med ledelse af teams og adfærd. Fordi jeg synes, det har været meget sådan, i hvert fald lært det sådan meget, den der rene form for adfærd, når ikke man kan sætte stemme på. Så er den der kropssprog-ting. Hvad er der lavet af... Er der lavet nogle studier? Er der lavet nogle, hvor man kobler de to ting? Altså er der nogle steder, hvor man kobler menneskelig adfærd, æbbeadfærd, sådan i ledelsesmæssig kontekst? Noget, du er bekendt med? Nej, det ved jeg ikke. Det kan da godt være, at det er der sikkert, tænker jeg. Det er ikke lige noget, jeg har læst. Men altså for eksempel i weekenden blev jeg kontaktet af en journalist fra Politikken, altså med hensyn til, at der har været sådan nogle... at der er nogle 2 chimpansesamfund, som bekriger hinanden, eller hvor den ene simpelthen bliver ved med at angribe den anden og slå individer fra den anden ihjel. Og der vil de jo gerne vide fra mig, at er der tale om krig? Er det krig? Og det der med at drage de paralleller, det er der mange, der rigtig gerne vil, og mange, der gør hele tiden. Så der er sikkert også nogen, der har gjort det. Der, hvor jeg er varsom, det er jo med at sige, jamen okay, vi kan jo godt se, hvad der sker, men kalde det krig, det synes jeg er rigtig svært at bruge sådan et meget menneskeskabt ord på andre arter, når jeg ikke ved præcis, hvad de tænker, og hvorfor de gør det. Men det er fordi, når du taler om det, så sidestiller vi kropssproget, som betyder det samme. Altså, så når du siger, sådan her gør vi som aber, så gør vi også sådan her som mennesker. Ja. Men det her med mennesker, det kan vi sætte ord på. Og noget af det, som vi gerne vil som ledere i dag, det er jo også diplomati. Det er, at vi sikrer, at alle bliver hørt, altså kommunikativt hørt. Ja. Og det kan de jo ikke på samme måde i abeflokken. Altså, de kan jo ikke, de kan godt udvise, at de, lytter, hvordan man nu også gør det. Men det hele foregår via kropssprog, og det er bare de samme, hvad skal man sige, mønstre, eller det samme, man kobler op på, at når man skyder brystet frem, så betyder det selvtillid, fordi det har vi fortalt os som mennesker, og det viser vi via abeflokken, at når de andre flytter sig, så betyder det, at man har respekt. Så jeg synes, der har været mange ligheder, også i forhold til det med flokkene og sådan noget. Så det er sådan lidt, hvor kommer det fra? Altså, hvordan har vi også som mennesker lært, at fordi jeg skyder brystet frem, hvor er det i virkeligheden skørt, så betyder det faktisk, at nu har jeg selvtillid, eller nu altså, hvorfor linker vi det til det? Ja. Altså, hvorfor gør vi, at når man sidder oprejst på en stol, så er man lyttende? Hvorfor det? Altså, mine ører klapper ikke sammen, hvis jeg falder sammen. Altså, hvor kommer det fra? Det må jo komme et eller andet sted fra, hvor man har kunne se, at den her adfærd, den betyder noget. Det synes jeg er ret spændende. Ja. Jeg tænker også, at der er nogle sociologer og nogle mennesker, også filosofer og sådan noget, som helt klart kigger meget mere på det her. Og jeg vil sige også, at det der, altså, at jeg læser et rum lige med sammen, jeg går ind. Ja, det og jeg gør det også. Jeg tager jo meget med toget. Ja. Ikke også? Og det kan faktisk være helt hårdt nogle gange, fordi jeg sidder og læser, alle der sidder i toget, og jeg kan blive helt overvældet, altså, fordi jeg tænker, hold nu op. Vi kender det jo godt, fordi vi kan jo også gå ind i et forum og mærke, hold op, der er dårlig stemning, det bliver lidt op ad bakke, det møde her. Eller vi kan komme ind og mærke, okay, det er fredag, der er virkelig god fredagsstemning. Men det sætter vi ord på. Jeg synes jo, det er interessant, at det fysiske faktisk fylder så meget, og nu kigger jeg på dig også, at det er jo bare ikke det, vi snakker om, og i talesætter, det er jo heller ikke det, vi lærer. Nu læste vi MBA sammen. Det var jo hardcore teori, og noget, vi skulle fremføre verbalt oftest. Ja, så stiller vi os op, og så kan der være noget med bryst og sådan noget, men i vores daglige virke går jeg ikke og tænker over. Jeg tænker over, om jeg har taget en skjort på, der er ren, men jeg tænker jo ikke på, om jeg kigger, går oprejst, hvad jeg udstråler. Og det er jo bare vildt med den her lille time, der er gået nu, og høre, hvor meget det faktisk betyder. Ja. Jeg kunne jo godt være nysgerrig på, inden den her podcast blev udgivet, og prøve at lave nogle fysiske eksperimenter i firmaet, og prøve at komme gående. Nu, du nævner øjenkontakt, nu sidder jeg og kigger dig lige i øjnene. Det er ikke altid naturligt for mig. Og hvad betyder det? Altså, hvad er det for et signal, jeg sender, når jeg ikke kan holde øjenkontakt? Ja. Både i de svære samtaler, og de nemme, hvor det er overfladisk. Ja. Det synes jeg er interessant.
Jeg tænker også, at der må være... du må have lidt en superkraft for det der, i forhold til at være meget mere observant på de her ting. Jeg tror også, det er noget af det, jeg tager med mig, i hvert fald, som du siger, Rasmus. Hvad er det? Man har sådan en mantra, at når man giver oplæg, så er der et eller andet, hvad er det, 7% eller sådan noget, at det man siger, som betyder noget, resten af i virkeligheden det andet. Det tror jeg virkelig, jeg har fået stadfæstet, det du siger her nu, at hvad er det, man udstråler, og hvad er det, man... hvordan gør man det? Nu har vi så stadigvæk noget med, hvordan er man i stemmen og sådan noget, ikke også? Men hvis man skal have nogen til at følge sig, så kan det faktisk lade sig gøre sådan helt uinstinktmæssigt ved nogle af de her... Ja, og så de her basale principper, som vi jo nok i virkeligheden alle sammen godt ved, men alligevel så sidder vi og bruger hele aften på at finpushe, hvordan skal det der billede se ud på den der PowerPoint, ikke? Når det virkelig måske faktisk ikke betyder ret meget. Nej. Det betyder mere, at vi lige trækker vejret, og så lige tænker, har vi nu strøget skjorten, eller har vi, altså, det er nogle andre ting, i virkeligheden, som betyder noget. Det synes jeg er ret, det er så nok heller ikke alle, der er lige så observant som dig. Så det kan være, at der er nogen, der rent faktisk også lytter, hvad vi siger. Eller, det ved jeg ikke, om de gør, men de lader os tro det i hvert fald ikke også. Men det er nogle ret, det har været ret spændende. Ja, men det er jeg da glad for, at der er lidt, der kan... at der kom en lille smule brugbart ud af mig. Ja, det var meget, meget spændende. Jeg synes, kombinationen af det her, og så det, vi snakker om sidste gang, omkring teologi og vores kulturelle hukommelse og læren, og der er jo også noget læren her fra aberne, fra generation til generation, og hele den her fysiske ting, det er i hvert fald noget af det, som jeg tager med. Nu stiller jeg jo sådan lidt i spøj, hvem du vil være i flokken, hvis vi stod 7 meter fra flokken og kiggede. Var det 80 aber, der kunne være sådan en flok? Der kan godt være flere. Hold da op, okay. Og hvordan spotter vi så, Martin? Jeg synes jo i hvert fald, der er noget omkring det der med den sociale intelligens, og det vi så også lige snakke noget omkring udstrålingen, som er ret interessant her, og som jeg sagtens kunne se, vi kunne dyrke. Og så er der jo igen den der drivkraft, som jeg tror, vi skal dyrke mere omkring motivation. Siger du noget om cykling nu? Nej, jeg siger ikke noget om cykling. Jeg ved, det er, at du kæmper. Du står skarpt. Men jeg tror stadigvæk, der er langt. Det er som min hurtige fysiske analyse af dig. Nej, men jeg er stadigvæk nysgerrig på motivationen og drivkraften. Du spørger også lidt til det her med, hvorfor er det, at der er nogle aber, der vil blive ved, og hvor du også siger, men der er bare nogen, når du kigger, der er mere drevet end andre. Og det tror jeg bare er en præmis, vi på en eller anden måde måske skal acceptere. Og så kan vi jo selvfølgelig dykke ned i det psykologiske familiehierarki og sådan noget, og se, om der er noget, der går igen. Men det er ikke sikkert, at det har haft samme output, men det kunne godt være, at der var noget drive eller noget motivation for at gøre et eller andet, om det er professionelt eller frivilligt og alt det her. Men jeg er i hvert fald nysgerrig på motivationen, at det var måske noget af det, vi skulle prøve at kigge lidt mere ind i, og det psykologiske, med base for det, vi har lært i dag, og afsnittet med teologi. Det lyder godt. Malene, tusind tak for at ville gøre os klogere. Er der noget, du går hjem og tænker, det var noget underligt noget, de sagde, eller det var godt nok 2 spøjs profiler, dem har jeg ikke mødt i toget før, lige nok det den kombination? Nej, det tænker jeg ikke. Jeg tænker, at det er jo, jeg tænker, det er interessant, hvordan at jeg synes egentlig, at der er meget lige for tiden, hvor at man gerne vil drage paralleller mellem mennesker og andre dyr, og det synes jeg faktisk er helt vildt fedt. Fordi at det gør jo også, at man så lærer mere om andre dyr, og lærer mere om os selv på den måde, fordi vi også er relateret til hinanden, og fordi at vi har udviklet os sammen i tusindvis af år. Så jeg synes jo, det er super fedt at vende tilbage til rødderne. For jeg tror egentlig, det også kun er godt for bevarelse af dyr og natur. Lad det være det sidste ord. Tak fordi I lyttede med, og på gensyn. Tak fordi du lyttede til Hvorfor er jeg leder? Vi har kigget i spejlet og udfordret det, vi normalt overser. Nu er spørgsmålet: har du modet til at gøre det samme? Følg med i næste afsnit, hvor vi graver endnu dybere. På genhør.